Hvad er kasus? Jamen kasus, det er latin, og direkte oversat, der betyder det fald. Hvad hedder det? Kasus, det bestemmer blandt andet bøjningerne af artikler, adjektiver, substantiver og pronomener. For kasus på dansk. Det der sker på dansk, det er, at vi har det, der hedder ejefald, og det vil sige, at man putter s bag på et substantiv i en sætning. Og så har vi 2 eksempler. Mandens hund er glad og lover med haren. Det vil sige, at hunden er ejet af manden, og derfor så sætter vi et s bag på her. Og så har vi også, i går var jeg i biografen og så Carstens hus, og så er det huset er ejet af Carsten, og derfor er der sådan et s på til sidst. Og derved så kommer substantivet så til at stå i genitiv. En anden kasus på dansk er de personlige pronomener, som også kan blive ændret. For eksempel så kan han blive til ham, hun kan blive til hende, og jeg kan blive til mig. Og et eksempel på det her er for eksempel, at han bagte en kage til mig. Og så er det, fordi man vil ikke kunne sige, ham bagte en kage til jeg for eksempel. Så på den måde så har vi også et kasus på dansk. Jamen, hvad kendetegner så præpositioner? Jamen, det styrer kasus af et efterfølgende substantiv, plus at på latin, der styrer det akkusativ og appellativ, og på tysk, der styrer det akkusativ og dativ, og i nogle tilfælde kan det styre genitiv. Og så præpositioner, det kan ændre sig i forhold til, om det er en stilstand eller bevægelse. Og et træk, man kalder på præpositioner, det er, at man kan sætte det i forhold til en kasse, for eksempel på kassen, i kassen, ved siden af kassen eller over kassen. På tysk er der 4 forskellige kasus. Der er nominativ, akkusativ, genitiv og dativ. Hver kasus har hver sin artikel i alle de forskellige køn og pluralis. Og ramsen lyder på der, den, des, dem, de, der, das, des, dem og de, der, den. Subjektet står altid i nominativ, og det gør omsavnsledet til grundledet også, eller også kaldet subjektsprædikatet. Det direkte objekt står altid i akkusativ sammen med visse præpositionsforbindelser. Genitiv, det er ejefald, og der er ikke noget sætningsled, der hører til genitiv. Og det er hensynsledet eller dativobjektet, der står i dativ sammen med visse præpositionsforbindelser. I tysk er det sådan, at visse præpositioner styrer visse kasus. Der er nogle præpositioner, der styrer akkusativ, nogle præpositioner, der styrer dativ, og nogle, der kan styre begge dele. Dem, der styrer akkusativ, hedder durch, für, gegen, ohne, wieder, um. Dem, der styrer dativ, hedder aus, bei, mit, nach, seit, von, zu. Og her til sidst, disse præpositioner, de kan styre både akkusativ og dativ. Det er sådan, at de styrer akkusativ, når det ligesom er en bevægelse, og styrer dativ, når det er en stilstand. Det er an, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Nu analyserer en sætning på tysk for at demonstrere, hvad man bruger kasus til på tysk. Først vil jeg lige sige, at zur, det er en sammentrækning af zu og der. Så går vi ellers bare i gang. Verballedet er radle, det betyder at cykle. Grundledet er ich. Og jeden Tag er adverbialled. Og så kan I se her, der står zu. Og som jeg fortalte før, så zu, det styrer altid dativ. Og vi ved, at Schule, det er i femininum. Så det vil normalt hedde die Schule, men nu fordi der står zu, så er det der Schule. Og det er en præpositionsforbindelse. På latin er der ikke 4, men 5 kasus. Der er henholdsvis nominativ, akkusativ, genitiv, dativ og til sidst ablativ. Nominativ er det samme som på tysk, akkusativ er det samme som på tysk, genitiv er det samme som på tysk. Dativ er lidt anderledes her, da der ikke er nogen præpositioner, der styrer dativ her. Men i stedet så styrer præpositionerne henholdsvis akkusativ eller ablativ. Og ligesom på tysk,
så styrer præpositionerne akkusativ, når det er en bevægelse, og det styrer ablativ, når det er en stilstand. Og her har jeg så et eksempel på, hvordan man kan bøje et navn i maskulinum på latin i de forskellige kasus. Jeg har valgt navnet Dominus, og det hedder Dominus, Dominum, Domini, Domino, Domino i singularis. I pluralis hedder det Domini, Dominus, Dominorum, Dominis, Dominis. Og her har vi et eksempel på, hvordan man vil bøje et ord i femininum, og det er insula, som betyder ø. I singularis hedder det insula, insulam, insulai, insulai, insula. Og i pluralis hedder det insulai, insulas, insularum, insulis, insulis. Har vi også et eksempel på latin med en sætning, hvor vi vil vise, hvordan vi benytter os af kasus. Og her så har vi så den sætning, der lyder på Helena, Maritum, Habib, Maritus, est Menelaus, qui spartum regit. Og det betyder så, at Helena har en ægtemand. Ægtemanden er kongen, som regerer Sparta. Og så hvis vi så skal prøve at analysere den her sætning, så starter vi med at finde verballeddet. Og det er så habit, som betyder har. Og så kan vi så se, at Helene det er vores subjekt, fordi at det står i nominativ. Og det kan vi så se, fordi at det er hunkøn, og det slutter på A her. Og så hvad er det Helene hun har? Hun har en ægtemand, så det står i akkusativ. Og det kan vi se, fordi at maritum det er maskulinum, og det slutter på UM, så vi kan se, at det står i akkusativ. Så hvis vi tager den næste del her, så står der Maritus est Menelaus, og det betyder så, at ægtemanden er kongen. Og så hvis vi skal analysere det her, så skal vi starte med at finde verballeddet igen. Og det er est, som betyder er. Og så finder vi så subjektet, som er maritus, som betyder ægtemanden. Og det kan vi se, fordi det står i nominativ, og det er hunkøn, og det slutter på us. Og så her der står der så Menelaus, og det står også i nominativ, men i dette tilfælde der er det omsætningsled til grundled, fordi at Menelaus beskriver, hvad det er, at ægtemanden han er. Og så den sidste del af sætningen her, som er qui spartum regit, så starter vi med at finde verballeddet, som er regit. Og så her, der er qui så et relativt pronomen, fordi det ligesom fører os tilbage. Det fortæller os, hvad der er, der står her over i den foregående sætning. Så i dette tilfælde, der er det her vores subjekt. Og så skal vi have Spartam, og der er endelsen am. Og det vil så sige, at det står i akkusativ, og derfor er det vores direkte objekt, fordi at ægtemanden regerer Sparta. Og det er altså den måde, vi så kan se, hvordan vi på latin ved hjælp af kasus så kan finde ud af, hvad det er for nogle sætningsled de forskellige er, og hvilken betydning det er, de forskellige led har.